I morgen er der royal tvillingedåb, og derfor bliver der øvet i Holmens Kirke i dag. Med mor bag rattet ankommer her nogle af hovedpersonerne, tvillingernes forældre og prins Christian og lillesøster prinsesse Isabella, de var også med til generalprøven. Efter en god times tid kom først prins Christian, der kommer han ud fra prøven, efterfulgt af de andre, dog ikke de små tvillinger. Alt gik tilsyneladende godt.